Hør nu her, hvordan vi alle trummevind. Det var skjult trummevind. Vi er kommet til Diana Lund, og vi skal ned og spille til Peters 50-års fødselsdag. Får han lige et hurra, så tror jeg, I skal synge en fødselsdagssang. Sådan var der ikke at sige. Sådan lærer Peter. Ja tak. Lige vær færdig. Jeg har en øl på højkant. Det var flovt, det der. Det er meget tæt på. Ja tak, det kan jeg godt høre. Nu skal de synge fødselsdagssang. Fødselsdag er en jo i dag.